Skal vi lige have klædt, der er jo så meget mad. Det er næsten ikke plads til det. Der mangler lige lidt her sjovt. Jeg har taget det til far. Det har du. Det var også vigtigt. Ikke også? Så skal vi lige have pølser på. Du vil tage ketchupen, sjovt. Jørgen, du skal gå og hente ketchupen. Det sidste fald brugt til det, ikke?